Der er 100% en fyr. Nej, i huset. I de rigtige hus. Det mener du ikke, vel? Hvor lang tid du har siddet der? Jeg vil gætte på 2 måneder. Det er et år. Prøv at der er gået en helt safe zone. Og det er 1,5 minut. Og så er der gået lidt mere. 2,5 minutter. Og nu closer den ind, Axel. Kig bagud. At der er ikke lige pludselig folk der. Og så kig mod nord. Ja, præcis. Det er også det, jeg er bange for. Shit. Det var det, jeg sagde. Over ved huset. Prøv Axel. Hvis du er lidt heldig nu, ikke? Så lader jeg sådan oven i dig igen. Lige der på sådan her. Ind i. 3 tilbage, Axel. 3 tilbage. Du er en af dem. Der. Kan du se ham? Bare vent. Han er inde i safe zone. Skyd nu. Jeg har ikke set noget på grund af kameraet. Fucked. Axel, så. Op på banken. Fuck, er I færdige? Hvor langt det? Nice. Eller vi kom på anden plads. Nej vel? Jo. Jeg joiner jer nu. Nice, Axel. Det virker at gå ind i byerne, ikke? Axel, ham der dræbte havde fortjent at vinde. Han har dræbt 5 spillere. Og jeg inviterer